Det var meget sjovligt. Altså, jeg kører kun på 2S. Kører du kun på 2S? Kun 2S på den her. Jeg har 6S. Jeg synes, jeg har fulgt rimelig godt med. Jeg kører på 6S. Jeg kører 4S. Kører du 4S? Ja. 3, 2, 1, nu! Åh, mander! Hvem gider der være med vandtaber? Nej! Altså, ikke kender de nu. Den kunne mærkes. Jeg kan lige, når flasken ligger for, så gider jeg ikke mere på. Nå, der er det meget, der kører med. Godt, du er sikkert stå på. Ja, det er det. Det er lige meget, når den er her.